Det er altså en af de lidt mere forfærdelige ting ved, at nu er det altså bare fremtiden, der gælder, nu er det pengene, der gælder. Og nu er det nogle helt andre ting, der gælder lige pludselig, ikke? I hvert fald en rubrik, man hører med i. Det mest forfærdelige, det er jo, at man kan overhøre samtaler, som han blev ikke siddet sådan af, fordi han misbrugte mig som bare, no. Altså ikke noget med nogen sag eller noget, eller noget med den hardt, eller noget. Nej, det er bare hardcore, altså. Jamen, jeg bankede, og jeg daskede ham lige over, vores søn her i går hen over knæet eller alt andet. Fordi vi har ikke tid til psykologi nu. Der skal arbejdes, og folk skal placeres i de rigtige kommuner osv. osv. ikke? Så det gider jeg ikke, fordi jeg har engang voldtaget mig. Nå. Altså i stedet for Gud, der skulle egentlig hardcore. Hvorfor siger folk sådan noget? Men vi skal jo bare hen over det. Vi skal jo hen over det. Hvilken diagnose har du? Og så skal vi videre, ikke? Altså, han satte ild til sig selv. Og, jamen det skal vi ikke snakke om nu. Og jo mere jeg sådan får at vide, jeg tænker, altså, hvis jeg virkelig skal give udtryk for, hvor vred jeg er, altså med god grund, ikke, så bliver jeg nødt til at få medicin, fordi jeg så eksploderer jeg jo fuldstændig. Fordi det skal vi ikke snakke om nu. Og så er det svært at holde af folk. Man kan godt være høflig og hilse og smile og sådan noget. Men folk står og griner deroppe i hovedet, og de ved jo godt, man kan godt være gennemgået, og nu skal vi bare videre til næste ting i programmet, ikke. Der har jeg svært ved at elske andre mennesker, jeg har svært ved at holde folk ud. Fordi så gider jeg ikke snakke med nogen. Fordi I er ligeglade. Altså, I er ligeglade. Og hvis ikke I er ligeglade, så viser I i hvert fald ikke, at I er ligeglade. I viser ikke jeres oprindelige. I viser ikke, om I virkelig er ligeglade. Jeg synes, det er forfærdeligt, eller hvad. Og så kan man ikke forvente, at vi skal have ret meget med hinanden at gøre, fordi det skal vi ikke snakke om nu. Nå, men vi misbrugte lige vores søster til en jul for vores med børn, ikke også? Nå, nu skal vi altså, det har vi ikke tid til nu. Nu skal vi videre i programmet. Altså, det gider jeg jo ikke. Altså, I er fuldstændig ligeglade. Der kommer en dame, og jeg er fat i min mand. Så er det dig, der havde været med sammen med det, du ret kunne gå ind til sådan en cool din projekt. Så der var nogle af vores borgere, der havde uro. Ja, når man havde bare lige været på psykiatrisk afdeling, haft det rigtig dårligt. Det skal vi ikke snakke om nu. Nu er det godt, at vi skal se på hans ressourcer. Så er det, man siger nej. Okay, jeg går med til at sige hej. Hej. Og så, så tror jeg ikke, vi skal snakke så meget mere. Fordi folk, der har åbenlyst set en have det så dårligt, og bare lader som ingenting. Altså, I har ikke nogen adgangsbillet til vores liv. I har ikke lov til at drikke kaffe med os. I har ikke vores tilladelse. Hvis det behandler, så okay. Jo, det kan man blive nødt til, jo. Det kan også være nogle meget gode mennesker. Jeg tror ikke, det er deres skyld. Men privatpersoner? Nej. Det er sådan, nå, men altså, jeg synes, det er synd for jer. Kan jeg ikke. Hver gang jeg går ud af døren, det kan godt være, det er sådan psykisk, men sådan er sådan, så kigger rundt på vinduer på naboen, så bare, nej. Det er dejligt at være ensom. Det er dejligt at være alene, når man ved, at modsætningen til det der alene liv, hvad det er, man kan forvente der, det er nada. Så bliver man god ved sig selv, og så nyder man livet, fordi man står ikke til regnskab for nogen. Jeg synes, at jeg selv for min mand og mit gældyr. Mine forældre er døde, og ved I hvad? Nej. Nej og nej. Det er faktisk skønt at give sig selv den fribillet.